Så kører vi sgu da lige her, ikke? Så er Morten kommet ind i billedet. I dag, der er det den 20. december. Nej, du skal ikke tage den på. Nej, jeg gør bare sådan der. Så ødelægger okay? Dem her. Okay. Og jeg står her i København med Morten. Mønster. Nemlig. Vi skal til at tage nogle billeder af Morten, og det bliver skide nice. Og billederne kommer ind til sidst. Så får vi sådan watch time helt op på 100%. Undskyld. Så har vi fans. Er det Agnes? Ja. Hej. Se, jeg sagde jo, det var nogen, vi kendte. Hej. Er det julekaffe? Nej, okay. Ja, det er julekaffe. Ej, hvor godt. Det ej, hvor sjovt. Helt Emilie. Ja, så smut i forstyr. Griner. Jamen, så mødte man lige AG. Vi går i gang nu. Så se med hele turen igennem. Jeg skal lige bruge den til at sidde helt færdig. Er det godt nok? Du har den der. Ja, det er godt. Hej, Ruben Siltoft. Eller må jeg få et billede, Ruben? Vi er YouTubers. Hej Ruben. Hej. Det er julekalender her, vi filmer. Det er julekalender. Gud, hvor lækker. Ja. God cykeltur. Ja tak. Jeg ligner sådan en filmstjerne. Det er godt syn på sig selv, jo. Lige nu har Morten lige tjekket sig selv ud her. Hallo, jeg forstår slet ikke lige, hvordan jeg lige kan være så lækker, når jeg kommer på sådan et billede. Nej vel? Jeg er også meget sådan begejstret over dine evner. Ja ikke? Jeg er faktisk ret god. Ja. Og lige se det der. Sneak peek. Hold nu kæft. Skal jeg da også med at snakke ind i kameraet? Ja, ja, nemlig. Det bliver bare mega godt det her. Det synes Morten i hvert fald også selv. Ja, hallo, jeg er mega lækker. Stod du der? Goddag. Jamen, hallo. Jeg er sygt meget model her, ikke? Jeg er mega model. Jeg vidste slet ikke, mit hår det så godt ud. Morten er blevet model. De er så gode. Det er fantastisk arbejde, det her. Jamen, jeg takker. Men du er jo også halvdelen af det. Ja, det ved jeg godt. Går vi ved vand. Hedder det ikke noget, det her? En kanal, fordi det er sådan en kanal. Nå, det er kanalrundfarten her. Den er lige derovre. Nå, ja. Ej, ja. Ej, lækkert. Jeg er tilfreds. Vi er ved Christiansborg nu. Det er her, hvor der er flotte pæle. Mm, se. Og jeg bliver politiker nu. Okay. Jeg stemmer for, at Laura, de skal have noget større frihed. Skal lade være med at trampe på dem. Enig. Så alle sammen kig, hvor I går. Okay, Morten han er lige i gang med at kigge sine egne billeder igennem, og jeg tror, han synes, de er meget gode. Vi har fået noget god mad. I frokostpauser. Ja, det gør vi nemlig. Ej, det ser faktisk lidt ulækkert ud. Dit ser meget lækkert ud. Ja, gør det? Jo. Og der er en pind, og det er hele. Ja, det er for lækkert til op det her. Skål. Ja, vi står, og vi skal til at tage det sidste nissehue-billede. Vi er blevet kærester. Ja. Natasha Mønster. Det er nemlig mit nye name. På med sig. Helt på. Det du vil. Altså, så aftalte vi ikke lige, at jeg kunne gøre sådan. Må jeg ikke gøre sådan? Han gider ikke have den på, for det ødelægger hans hår. Jamen, Natasha. Men så skal du gøre sådan her. Slap af. Så hold den bånd i panden sådan her. Okay. Det bliver et godt billede. Så siger vi farvel og tak herfra og København. Og det var alt for den 20. december. Det er jul lige om lidt. Det er jul lige om lidt. Så prøv at høre, I skal frem med risengrøden. Det skal frem I. Og nissehuer på og pebernødder. Gaver. Har I husket at købe gaver? Også til os. Ja, også til os. Ja, det var alt med Morten.
Mønster. Mønster har at sige for denne gang. Tak fordi I så med, og tak fordi du var med. Jamen selv tak, og tak for en masse fede, dejlige billeder. Ja, dem vi kan se dem nu. Din Insta står lige her. Nå, ej, bare ej lækkert. Ja, og så ses vi bare i morgen. Hej hej, hej. Nu kommer billederne. Ja. There's a bright star shining tonight, I have never seen before. It makes the snow come alive with the light, like a spotlight on the glistening winter floor. And I'm thinking of you and how I'm just nearby. I know what I gotta do, I must give it a try. So won't you come up with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town?